første gang, det var da jeg var 20 år. Det var så sammen med min makker her. Det var hjemmerøveri, vi havde planlagt nogle år. Det startede med, at jeg gik op og bankede på hjemme ved en gammel dame. Så fandt jeg en samtale med hende, og så ville min makker lige fortælle, hvad han gjorde. Ja, altså det der sker, det er, at min makker her, han går op og banker på og starter ligesom en samtale, så går jeg sådan om bag baghaven, og så slår ruden ind, så stille og roligt, så hun ikke kan høre det ude foran. Så går jeg ind, og så tager jeg bare lidt, hvad jeg sådan synes ser værdiudagtigt, og så er sådan nogle gamle lysestager og sølvtøj og sådan noget der, og så er det bare ud hurtigt, inden den gamle dame kommer tilbage. Og jeg fortalte lidt om, hvad hun kunne købe og sådan noget der, og den gamle dame hun faldt for det. Så var det ellers bare hurtigt væk derfra. Nej, overhovedet ikke. Jeg har altid kniv på mig, så de kommer bare. Nej, fordi det er jo ingenting i forhold til, hvad vi har gjort. Så jeg tænker overhovedet ikke over det. Jeg bliver fortalt for det. Selvfølgelig det er kriminelt, men det føles ikke så kriminelt, som når vi for eksempel laver hjemmerøverier, eller begår vold på gaden eller sådan noget. Ja, det er noget, alle gør. Det er ordentligt dumt spørgsmål, for jeg kender min ven her. Ja, jeg har andre venner. Det er inde i mit hoved, hvis du forstår. Så der er masser. Det er alle dem, vi kender. Presse, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså, det er tit ofte, at jeg bare egen vilje, og fordi vi mangler nogle penge til et eller andet, men altså selvfølgelig, det er også lidt et forventningspres fra de andre drenge, fordi hvis du ikke tør det, så er det jo lidt svansagtigt. Så er det jo måske ud fra gruppen og fællesskabet. Jeg synes, det er en meget, meget dum ting, og det er ikke sådan noget, man burde gøre. Fordi der kommer aldrig noget godt ud af det. Ja, jeg tør faktisk ikke gøre det, fordi jeg har faktisk engang... Så var det sådan nogle mennesker, der fulgte efter mig, men så viste det bare med mine venner, jeg skulle mødes med. Men jeg blev stadigvæk meget bange, og prøv at tænke, hvis nu kom nogen med en kniv engang. Jeg synes, det er synd for dem, der skriver sangene. Det er synd for dem, at man bare sådan tager deres sange ud og giver dem penge. Nej, sådan nogle samfund begår jeg mig selv ikke i. Ja, der er nogen, der har prøvet, men jeg siger bare, nej, det vil jeg faktisk ikke være med til. Nej, det har jeg ikke. Eller jo, det har jeg, men jeg gjorde det ikke. Jeg tror, det bunder i flere forskellige ting. Jeg har en opfattelse af, at f.eks. unge piger, som laver butikstyveri, gør det for spændingens skyld. Men det kan også skyldes, at de kommer fra såkaldte ikke-ressourcestærke hjem. Andre unge, som begår anden kriminalitet, er efter min opfattelse resultatet af dårlig opdragelse, manglende opdragelse, eller også mener jeg, at det kan skyldes, at de finder de forkerte venner. Som sagt er der ikke én entydig grund til, hvorfor de unge begår kriminalitet, men efter min mening er disse tre grunde en stor del af det. Det har jeg desværre ikke rigtig nogen tal for, men unge har nok altid lavet kriminalitet af enten den ene eller anden art. Dog mener jeg, at de overtrædelser, der bliver begået af unge, i stigende grad bliver grovere end tidligere. Før i tiden ville man nok anse overtrædelserne for drengestreger. Dette kan skyldes to ting. Enten så er de overtrædelser, der bliver begået, grovere, eller også er tolerancen i samfundet blevet lavere. Jeg er nok tilbøjelig til at tro det første.
Desuden virker det som om, at respekten over for myndighederne, politi, skolevæsen og lignende er faldende. Jeg tror personligt ikke, at det hjælper at straffe hårdere. Selvfølgelig skal den unge vide, at der er en konsekvens for at begå en overtrædelse, men jeg tror, at en forebyggende indsats vil gavne mere end at straffe, når skaden er sket. Det kan nok være svært med de midler, der er i samfundet lige nu. Der vil selvfølgelig altid være nogen, som falder uden for systemet, men jeg tror, at uddannelse og oplysning vil føre til lavere kriminalitet.